Så er vi klar. Shh, stå der bagved. Vi skal være i cirkus i dag. Så er det altså første rigtige dag. Er du klar? Ja. Vi har kun én forestilling i dag. Det er det onsdag. Så det vil sige, at vi skal først møde 11.30. Så vi kører altså lige normalt og skal se, om vi kan finde noget til vores gode venner, ikke også? Ja. Er du klar på det? Ja. Ja. Men hvorfor en farve vil hun have? Det ved jeg ikke. Det må vi lige spørge hende om. Vi er heller ikke sikkert, at de har det. Vi må kigge. Og prøv at se. Altså Heli, hun er total mini-kræve. Ja. Så nu er vi altså klar til cirkus. Vi har taget ballopsenderen for at finde en normal. Kan I finde en normal? Kan I finde en normal? Jeg er på den anden side. Tror du, den er på den anden side? Jeg ved det ikke. Hvad er det hedder? Is. Og min egen. Is, men det er sådan en kitkat. Må jeg se? Må jeg se den? Ej, den ser altså sej ud. Har du også fået sådan en? Mmm. Og lækker, hva? Okay, men vi frokost den. Mac-D. Der er altså blevet regnvejr over cirkus. Men det slår os ikke ud, vel? Nej. Vi kan godt lide cirkus, selvom det regner. Faktisk ret godt. Endda. Mm. Det våde cirkus. Og jeg har fået kæmpe makeover med arm. Jeg lige har prøvet at fjerne igen, fordi det var helt klistret ind. Er det ikke rigtigt? Ja. En vild dag, der var simpelthen 100.000 solgte billetter i Cirkus Omarum, og det var fantastisk, så det blev fejret. Her ligger pigerne og sover, og nu vil jeg også hoppe i seng til dem, så lad os se, hvad der sker i morgen. Tak fordi I så med på første dag. Godmorgen til en våd solskinsdag i Cirkus Omarum. Det er vores anden dag, og det er to forestillinger i dag, og der er rejst TV-produktion på Cirkus Omarum dag. Så det bliver rigtig spændende. Nu er vi nede i børneklubben, og hele sår stadig. Men det er virkelig regnvejr i dag. Håber det bliver det bedre at sige, at det bliver bare flyde med solskin. Nu må jeg også sige det. Ja, hvad skal vi nu? Kan du fortælle mig, hvad vi skal? Vi skal hen og sige goddag til alle de der gæster. Alle dem, der kommer nu, ikke også? Men Apple... der var jeg lige ved at falde. Ej. Det vil jeg gerne fortælle dig, når jeg er færdig. Ikke også? Men prøv lige at se, hvor meget regnpytter, der er kommet her. Jeg prøver at gå udenom alle regnpytterne, for jeg glider ret meget. Ja. Det fede er i dag. Er regnen stoppet, Zoe? Ja. Er det ikke ret godt? Ja. Og jeg har faktisk bedt om jeg må få lov til at komme med ind og vinke på scenen. I dag er der filmoptagelser, og jeg synes, det kunne være mega fedt at være med til det. Men ja, det foregår det andet. Showet er lige gået i gang. Nu skal jeg bare have noget at drikke. Er det ikke godt? Ja. Er det hyggeligt? Ja. Godt. I tørvejr, så har vi jo nogle kæmpe hoppeborg her i Cirkus Omarum, og de skal jo selvfølgelig pumpes op, eller pusses op. Det sker de to timer inden forestillingen går i gang, og så sker det i pause, lige inden forestillingen stopper, det vil sige, du ved, inden der er pause, og inden afslutningen af den sidste akt i forestillingen, så bliver de her altså simpelthen pumpet op, og det, ja, det sker jo mange gange om dagen, og der er ved at være styr på, hvordan man gør det, men... det er et fantastisk arrangement, der skal gøres, men det er faktisk også rimelig farligt, især når der er bakket sammen. Det skal man altså passe på, men sådan kan vi gøre. Hvad synes du om dagen i dag? Har den været god? Ja. Hvad har været bedst? Du har bare hygget, har du ikke det? Nej, det er ikke sådan. Du har bare leget? Mhm. Og ikke spørg mig, hvorfor jeg børster tænder, for jeg børster ikke tænder rigtigt. Du leger bare med den? Ja, det var fordi vi fik en masse, vi skulle dele tandbørster ud. Og til dem, der skulle hjem. Og så kom du også til at få en? Ja. Som du så går og børste tænder med? Men ikke med tandbørster bare. Du er lidt tosset, ved du godt det? Ja, men det er mange, der gør. Og jeg gør det også. Okay. Så hvis alle leger ude på motorvejen, gør du det så også? Nej. Nå, okay. Men det lød bare sådan. Pia, hvad synes I om at være i cirkus? Mega fedt. Hvem har vi lige mødt? Hvem har vi snakket hej, sagt hej til? Og Gerhard. Og Onkel Rein. Og Silja. Og Jens.
Okay. Silje så alle dine tatoveringer, er det ikke rigtigt? Mm. Hun synes, de var flotte. Mm. Ja, jeg har også tatoveringer over det. Ja, det har du altså. Det er så flot. Er I klar? Ja. Jeg glæder mig til morgen, vi også skal til showet. Ja, vi skal til showet morgen. Og prøv at se, hvor godt vejret er blevet. Mm. Det var kun i morges. Og fordi så skal jeg give mine tegninger til Mille og Haske. Måske kan jeg nå at lave en tung drej. Det kan godt være. Ja. Har det været en god dag? Mm. Og godt. Der var nogle super kloge cirkus og mange folk, der har fået lavet sådan en sengehalse her, hvilket gjorde, at hele kunne sove ovenpå, så jeg kunne sove nedenunder. Mega fedt! Vi vil sige tak til anden dag i Cirkus Mau. Det var en god dag. Vi mødte altså både her Skæg, Silja, Onkel Reje og vinkede til Motomille. Det var ret fedt. Det er fredag, og vi møder sent. Vi har sovet længe, pigerne sovet til venindetiden. Det er perfekt. Det er blevet tredje dag. Det er blevet fredag på Cirkus Mau, og i dag har vi kun én forestilling, og vi skal faktisk ind og se den forestilling. Er du klar på det? Så, nu skal vi prøve at sige hej, og så skal vi ind. Jeg ved ikke, om vi møder dem i dag. Jeg ved det faktisk ikke, men vi finder ud af det. Jeg er lidt træt af hele tiden at sige hej. Jeg gider ikke sige hej. Jo, du gider dem, det godt at sige hej. Det er, jo, de gider ikke. Nej, de gider ikke at sige hej. De vil også gerne have fri, men de er så søde. Men nu vil jeg lige gå op og kigge, og så skal vi altså mødes om en tipstid, tror jeg. Det er bare. Vi elsker cirkus, og det er godt, vi har så længe. Kira og jeg er altså lige smuttet på McDonald's til frokost, fordi at den vi er jo bare så kræsne, og vi skal først møde 11.30 i dag, det vil sige, at den er 10.40, så nu kan vi se på McDonald's 10.40. Vi spiser derinde i dag, men det er fordi, at Zoe får bare madpakke hver dag, og det er bare, jeg synes også, hun skal have noget andet. Ikke at McDonald's er et godt alternativ, og så jeg spiser mig rugbrød derinde, men ja, nu køber vi altså McDonald's. Altså her er der godt nok varmt. Det er ikke engang behageligt at sidde herinde. Men det er jo derfor, der er mange, der får den. Men der er endnu varmere. Der er ikke airconditioner, men det er der heller ikke andet hjælp mig. Vi kan ind og give vores kind nu. Så nu går vi ind og scanner vores billetter. Ja. Vi har været inde og se forestillingen, guys. Der er pause. Og hvad skal vi bagefter? Hvad får vi lov til? Vi får lov til at møde artisterne bagefter, guys. Så vi tager de klapvognen med. Og de gaver, Haley havde lavet, tager vi også med. Ikke? Det er sejt. Ja, det gør ikke noget. Ja, vi har set dem alle sammen mange gange før. Nej, det er rigtigt. Ej, hvor er det flot, du lavede den. Tak skal du have. Har du selv malet også det med øjnene? Hvor er det blevet god? Hvor er det så godt? Er der noget mere? Ja, det kan jeg godt huske. Lad mig nu. Nej, det er simpelthen løgn. Det er jo mig. Du har nemlig lavet. Det er ligesom at kigge på mit spejlbillede. Så kan jeg tage det med ind i manesien og lave mit nummer. Hej, her skal jeg. Ser du hvad? Jeg er forelsket. I Bodil. Ej, hvor er du sød. Hvor er den godt tegnet? Har du selv tegnet den? Men hvem har skrevet her skal ikke? Det har mor gjort, ikke også? Nej, det har mig. Ja. What? Det har du ikke. Jo. Jamen, du går jo i børnehave, skat. Nej, jeg går i skole. Hvad klasse går du i? Så kan du allerede skrive så flot. Ej, giv mig lige 5. Er du helt ualmindelig sej? Det. Hvem fik vi lov til at se? Filmer det smukkeste telt i verden. Hvis du spørger mig. Hvem fik du givet gaver til, unge Haley? Blev de glade? Ja. Hvor var det godt. Blev du glad for det? Mm-hmm. Men du blev rørt. Jeg blev helt rørt, ja. Du blev grav. Er mit øjne blevet vand, ikke også? Ja.
Mm-hmm. Ja. Hej. Hej til en gigantisk regnfuld cirkus marmsdag. Hej, velkommen i dag, alle lørdag. Det er to forestillinger, og vi byder på rigtig meget regn. Men ved du hvad? Vi skal nok gøre det til verdens fedeste oplevelse alligevel. Nu er jeg gået op til kl. 7.30 hele torsdag, så vi skal spise morgenmad ned i morgen. Jeg går op til morgensamling. Så rigtig god dag. Håber, I synes, det er sjovt at følge med på en regnfuld cirkus marmsdag. Hvem har lige været inde at danse? Kig lige, du. Har du været inde at danse? Jo, du har din tossefis. Men du var med ind at danse. Det er fint, den er fint, den er fint, den er fint. Altså, vi elsker Kajs Mambo. Så vi danser altid med, er det ikke rigtigt? Ja. Ja, der fik du vores frembar skidpyt. De bliver varmere lige om lidt. Og faktisk er hele sovemasken inde bag bagscenen og bliver repareret af hende, der reparerer alle kostymerne. Det er lidt sejt. Ja. Har du fået din sovemaske tilbage? Ja. Hvem har lavet den? Må jeg se? Nu virker den. Ej, hvor er det godt. Der blev jeg mudret der. Den er så fin. Ja, jeg kan godt forstå. Der var du heldig. Hey, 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 hey. Hvem er væltet i alt mudret? Mig. Du har været i bad og fået den tøj på nu. Og jeg kunne også give den mad. Bare tage. Ja, du stod i badet med top på kun. Ja, yes, det er det værste. Sjov det her. Altså, det her for eksempel, det er ikke slemt, men altså, det, og man kan fornemme det, vi synker fuldstændig ned her. Og herhen er der bare lidt af det. Der kan I se lidt af det her, for du ved. Det er fuldstændig inde på pladsen. Ikke løbe, ikke løbe, gå! Ja, det er dumt. Altså, cirkus sumarum i mudder her. Ja. Hej, velkommen til den allersidste dag for os i cirka så meget, men vi kommer her selvfølgelig igen, men det er bare den sidste dag på de dage, vi har været her i Danmark. Der er stadig rigtig meget dejlig mudder her på pladsen, men altså det betyder jo ikke, at det ikke er fedt at være cirkus. Men heldigvis er vejret lød lidt bedre i løbet af dagen, så det er fantastisk. What's going good? I get a hug of it. Kunne lige have hørt i behov med god hækkeke. Det var kæber. Du var god. Ja. Du var god. Ja. Det er et sjovt lys, der er herinde i børneklubben, ikke? Sådan en helt mærkelig farve. Ja. Kan hun, hun gribe? Hun gør. Rødt og grønt. Jeg tror, vi har nogle trætte børn her i familien. Og en træt mor også. Ja. Du skal snart med ind og danse Kajs Mambo, fru Pille Næs. Man kan møde til mig, gør det. Det er sidste dag, og nu er sidste forestilling gået i gang. Der er fire forestillinger tilbage her i Ballerup, kan I høre det? Det larmer. Det er skønt. Nu går jeg ind og danser min sidste farveldans til publikum. Tak for besøget.
som møder og giver os lidt ordentligt lak op med at slippe kanalen. Vi ses næste gang, please. Og håber, I vil se noget på andre videoer.